Hej, mit navn er Hanne-Lene Dresen. Jeg vil gerne fortælle jer om smittemodellen. Det er den, I kan se herinde. Det er en didaktisk model. Det betyder, at det er en planlægningsmodel, som man kan bruge blandt andet, når man skal planlægge et undervisningsforløb. Og det er ligegyldigt, om det er et undervisningsforløb på en time, en dag, en uge, et år eller mere. Modellen kan bruges. SMTTE er bogstaver, som står for 5 forskellige didaktiske begreber, altså begreber, som man skal bruge og tænke over i forbindelse med planlægning af undervisning. S'et står for sammenhæng. Og det du skal gøre, når du skal starte med at planlægge og anvende smittemodellen, det er, at du skal tænke på, hvad er det for en sammenhæng, det du skal undervise i, skal indgå i. Og hvad er det, de deltagere du kan, de deltagere du skal undervise, hvad kan du forvente, at de kan på forhånd? Hvad ved de allerede? Hvilke færdigheder har de allerede? Hvilke kompetencer har de allerede? Fordi det er der, du skal starte. Så find ud af, hvad er det for en sammenhæng? Hvad er det for nogle deltagere, du skal undervise? Hvad er det, der er kendetegn for den? Så går du videre til mål. Den undervisning, du skal planlægge. Hvad er formålet med hele den her undervisning? Og hvad er det, de skal få ud af det? Og når vi snakker mål, så snakker vi altid, hvad er det for en viden, de skal have, og på hvilket niveau. Hvad er det for nogle færdigheder, de skal have, og på hvilket niveau. Og hvad er det for nogle kompetencer, de skal erhverve sig. Altså, hvad er det, de skal kunne bruge den viden og færdigheder, de får. Hvad skal de kunne bruge den til ude i det virkelige liv bagefter. Så går du videre til T'et, det første T, som betyder tegn. Og det er noget af det, der er specielt ved den her smittemodel, og faktisk også noget af det, der gør, at den er rigtig spændende at arbejde med, men det er også her, der er en udfordring. Her skal du nemlig tænke på, hvad er det for nogle tegn, du vil kunne se eller opleve hos dine deltagere i undervisningen, som skal vise eller indikere, at de er på vej til at nå de læringsmål, som du har sat op. Og jo mere konkret du sætter de her tegn, jo nemmere er det for dig at anvende dem i det hele taget. Det kan jo være, at målet er, at de skal få viden om 3 teoretiske begreber, som de skal kunne anvende i deres dagligdag som soldater. Et tegn kunne så være, at du allerede i løbet af den første time kan høre dem anvende begreberne spontant i deres kaffepause. Det kunne være et tegn. Så skal du selvfølgelig være opmærksom og gå ud og drikke kaffe med dem, og så høre, altså bruger de dem, eller snakker de om alt muligt andet. Det kan også være, at du laver et gruppearbejde, og at et af tegnene vil være, at du i det gruppearbejde kan høre, at de anvender begreberne og bruger begreberne i stedet for deres daglige sprog til at løse den opgave, som du har lavet til gruppearbejdet. Men lav de der tegn så klare og så konkrete som muligt. Så går du videre til det næste T, og det hedder tiltag. Og tiltag handler om, hvad er det for nogle aktiviteter, som deltagerne skal lave i undervisningen? Og hvad er det for nogle emner, altså hvad er det for et indhold, som de skal arbejde med i undervisningen, for at målene kan nås? Så det er altså, hvad er det for nogle undervisningsmetoder, du vil anvende? Vil du anvende oplæg? Vil du anvende film? Vil du anvende gruppearbejde? Vil du anvende dialog? Vil du anvende instruktioner eller demonstration? Alt det her ligger under tiltag. Så du tænker på, når du vil have, at målene er på den her måde, og du har overvejet, hvad er det for nogle tegn, du vil kunne observere undervejs, for at være sikker på, at de er på vej herhen,
så er det næste helt naturligt at tænke på, jamen, hvad er det så, de skal arbejde med, og hvordan skal de arbejde med det. Det sidste, du skal tage stilling til, det er E'et, nemlig evaluering. Hvordan vil du evaluere, og hvad vil du evaluere, og hvornår vil du evaluere? Og det handler jo om, altså, hvor lang tid har du til rådighed. Men det er klart, at evaluering og så tegn, de kan godt være meget, meget tæt forbundne. Fordi hvis du har sat nogle tydelige tegn, jamen så kan det godt være, at du vil lave en lille intern evaluering for dig selv, hvor du kigger om de her tegn nu kan observeres på det tidspunkt, som du forventer. Hvis det ikke er sådan, at du kan observere de her tegn på det tidspunkt, som du forventer, så kan det jo godt være, at du skal lave en evaluering sammen med dine deltagere, for at finde ud af, om der er noget, der skal ændres, for at tegnene viser sig, og de er på vej på rette mål. Det kan også godt være, at du bare er for tidligt ude, men du skal gøre dig nogle forestillinger om, hvordan vil du evaluere det her. Sådan kan smittemodellen bruges, altså som en planlægningsmodel til at planlægge kortere eller længere undervisningsforløb med.